Her ser vi så Eva, Heidi og Jønne, der var lige foran på vej op ad stigningen mod Galilea. Der er 28 grader. Høj solskin. Godt humør. Og det, der starter med at gå en stille og roligt, det er ikke blevet en hanekamp, det er ved at blive en hønekamp. Der bliver accelereret lidt og boostet og krigen det af sig selv. Det er lidt af Froome og Contador. Hver gang at Froome, i det her tilfælde Eva, hun med sin faste, konstante rytme nærmer sig Heidi, jamen så går der enten Pantani eller Contador i hende. Nu kan vi se, nu kan hun høre, at vi kommer. Straks så rejser hun sig op og accelererer igen. Og Eva, hun er frustreret. Hun puster, og hun siger, det kan ikke være rigtigt. Så om lidt vil vi nok se endnu et angreb fra Eva. Nu er det begynder at flade ud. Så får vi se om, ja, jeg er jo kun kommentator, men vi får se om ikke, jeg får ret i, at hun rejser sig op og fyrer den for et stykke op på møtringen og ser, om hun kommer op i baghjulet. Jo, nu gør hun det. Hun angriber. Det er det umodståelige Eva-ryg, der kommer her. Og Contador kigger sig ikke tilbage. Nu kommer angrebet. Nu bliver der for alvor rykket igennem, og der er kontakt. Og nu ligger de og beskuer hinanden. Hvem kommer med det næste angreb? Det gør Contador. Svigter gearne? Nej. Der bliver hul. Et uimodståeligt ryg. Og hvad har vi der? En motionist på indersiden. Hvad var det? Ja, vi vender tilbage til studiet.